Så er jeg kommet til Holbæk, der hvor Lukas og Asta tog til med tog på egen hånd første gang. Og jeg er på togstationen, og som I kan se, som I måske kan se, så er der vand derude i fjerne, fordi Holbæk er en havneby, og det er en lidt stor by i hvert fald. Og der er et kirketårn. Så det må være den vej, Lukas og Asta gik. Så det prøver jeg også. Jamen, så nåede jeg hen til Sankt Nikolaj Kirke i Holbæk, og bagved ligger klosteret, hvor Lukas og Asta fandt en kiste, så der går jeg hen. Ah, vi er heldige i dag, kan jeg se. Der er simpelthen åbent ned i kælderen, hvor Asta og Lukas fandt kisten. Det var spændende. Lad os gå ned og kigge. Nå, nede i den kælder var der faktisk en lille smule uhyggeligt, så jeg skyndte mig op igen. Ovenpå er der til gengæld meget mere hyggeligt, og der er en munk. Undskyld, kender du det sted her? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg arbejder her. Jeg er en af præsterne, jeg hedder Gunnar. Okay, det er fordi, jeg var lige inde i klosteret og klosterkælderen for at finde en skattekiste. Men der var ikke rigtig nogen skat. Er der skatte inde i kirken? Der er masser af skat i kirken, det er der altid. Okay, er det nogen, man kan få lov at se? Ja. Skal vi gå derind? Ja, det vil jeg gerne. Hold da op. Det er godt nok en stor kirke. Ja, og der er meget at se på. Så en af de ting, som man, som det ikke altid man lægger mærke til, det er faktisk det skib, der er lige heroppe. Åh, ja. Hold da op, det er flot. Og skibet her i Sankt Nikolaj Kirke er der jo, fordi Sankt Nikolaj er fra gammel tid de søfarendes skytshelgen. Mm-hmm. Og Holbæk er en havneby. Gunnar, altså jeg synes, det der skib, det var meget flot, men det er jo ikke sådan en rigtig skat på den måde. Er der ikke sådan noget andet her i kirken, som er en skat? Ja, så skulle det være billedet her. Nå, er det fordi, det er sådan altså, er et meget dyrt maleri, eller hvad? Det kan godt være, det er dyrt. Vi ved det egentlig ikke, men det er kendt ude i hele verden. Og det kan godt være, at hvis vi satte det på auktion, at vi kunne blive meget rige. Så er det ham der Rembrandt, ikke også? Ej, det er en, der hedder Carl Bloch. Carl Bloch. Og en dansker. Men det er netop, fordi det forestiller Jesus, men også noget skjult ved Jesus. Er der ligesom noget skjult ved billedet? Ja, altså, men det bliver ligesom vist med det der lys, der er omkring hans hoved. Ja. At Jesus er ikke bare et menneske. Jesus er også Gud. Nå, så det er derfor, han har sådan lys bagved sig? Det er simpelthen for at fortælle, at Jesus han er Gud, og det er egentlig den store hemmelighed, det er, at Jesus, der ligner et ganske almindeligt menneske, er Gud. Ah, så på den måde er han ligesom en skjult skat? Det kan man godt sige. Det kan man godt sige? Ja. Okay. Ja, der var desværre ikke flere skattekister
i Sankt Nikolaj Kirke eller i klosteret, men til gengæld så fandt jeg der nogle andre værdifulde ting. Og hvis I tager ind og besøger kirken, så er jeg sikker på, at Gunnar vil fortælle jer en masse om, hvad der er derinde.